Mosen er 33 år og har en skomagerbutik i Hellerup. Jeg er tyrker fra Irak og flygtede herned på grund af alt det krig og sådan noget. Og da jeg kom ned her, der kom jeg ind i flygtningelejr og var der i 6 måneder. Og det var hårdt. Altså hårdt på den måde. Man kan ikke sprog, og man kan ikke, noget. Altså det er et nyt land. Og så efter 6 måneder, så fik jeg min opholdstilladelse, og så begyndte jeg at gå i sprogskole, og der har jeg været i sprogskole i 2 år. Så gik jeg ind på teknisk skole, og til sidst så fandt jeg ud af, at jeg skulle være VVS. Og det gik jeg ind efter 1 år, og gik på grundforløbet i hvert fald. Så var det, jeg skulle finde praktikplads. Det er en af de sværeste ting i hvert fald, man skal finde praktikpladsen. Jeg skulle over og snakke med en overmontør. Og det gik jeg ned og snakkede med ham, og da jeg kom ind, det var et kæmpe stort sted, så tænkte jeg, det her, det bliver jeg aldrig i hvert fald, ikke? Og gik og sidde sammen med dem og snakkede i en halv time. Efter en halv time, så sagde ham der Ole, han hed, tillykke med det, du fik arbejde, lærepladsen. Der kiggede jeg sådan der på ham. Jeg blev så overrasket, fordi et halvt år, tror jeg nok, jeg fik ikke nogen praktikplads. I vores tradition, man går op og lige kysser hinanden i hvert fald, sådan i kenden i hvert fald, og lige krammer, ikke? Jeg gik over og kyssede og krammede, han står sådan der, men så tænkte jeg, jeg har gjort en fejl her. Jeg sagde, undskyld, det er vores tradition i hvert fald, når man er glad, så gør man bare lige sådan der. Så griner han bare, så sagde han, det er fint nok og sådan noget. Så sagde jeg, hvornår jeg kan starte, så var det torsdag, jeg mødte med ham. Så sagde jeg, mandag kan du starte. Efter et par år bliver Mosen opereret på grund af en arbejdsskade og må omskoles. Sådan som skomager. Jeg gik 2-3 timer om dagen efter arbejde og sådan noget, og hjælpede en mand. Og jeg brændte til det. Jeg kunne sige, at jeg brændte til den der branche. Fordi jeg kunne godt lide det. Jeg kunne lide at komme i kontakt med folk og snakke og give service. Og tænkte jeg kan være selvstændig på en dag måske. Efter 4 eller 5 år, der fik jeg min egen her. Og nu har jeg haft den i knap 5 år. Det vil sige, i 10 år har jeg været i branchen knap. Og jeg er glad for det, og da jeg fik min sted her, der var jeg rigtig sådan glad og positiv. Og jeg tænkte, jeg kunne sige fejlen hver gang, når jeg tog et eller andet skomager i hvert fald. Jeg kunne sige, at der var ikke så meget varer, og der var ikke så meget service, eller stedmæssigt, der var gammel. Så tænkte jeg må lige lave et nyt sted, som det ikke ligner de andre steder i hvert fald, som det skal være helt perfekt. Og folk, når det kommer ind, så skal det være i tryk og sige, vi er kommet til det rigtige sted, ikke?